Hvem mangler det andet? Det er Bjørn, som så enkelt sætter ham til. Og det er en god stang. Og Louise. Ja, men han er jo allerede sat til det. Han kom for sent. Undskyld, hvis du kommer for sent, Kim. Det gør noget. Klokken var lidt i 10. See you. Jeg begynder at komme for sent. Jeg gider ikke være ham, der kommer til tiden, og så kan risikere at vente. Jeg kunne lave alt muligt andet i stedet for, at jeg kunne. Der mangler også en derovre. Hvem er det der? Det er Mikkel, der sidder derinde. Jeg lader lige til tale. Det er da dejligt, de gad at skrive det på forhånd. Er nogen, der kan huske, hvad vi talte om sidste gang? Fotosyntesen. Hvad er fotosyntesen for noget? Du kan huske det. Mathias? Det er, hvor grønkorn bruger sollys til at omvende carbondioxid og vand om til oxygen og glukose. Jeg må være bedre end dem alle sammen. Hvorfor er det vand? Det forstår jeg ikke. Nej. Der er piger, der er dummere end dig, men ikke lige så dum som mig. Ja, men her er jeres opgave for sidste uge, og det går jo som det plejer. Der er to, der har fået 12, og resten, ja, børn er 100 mennesker. Det er så svært at være så god. Godt, jamen, når I har grædt færdig, så kan I få lov at hygge resten af timen. And shout and let it all. All in. Ej, det er Sofies forældre. Det ved jeg alligevel, ja. Hej. Ej, det var virkelig hyggeligt i går. Ja, vi burde gøre det igen. Ja, kan jeg lige tage med dem, Høj? Hej. Hej, mange tak for i går. Ja, det var mega hyggeligt. Jeg tænkte på, om jeg ikke lige skulle komme forbi med nogle blomster senere. Og kan du ikke også lige spørge Max, om vi ikke skal ud og spille golf snart? Jo, mange tak skal du have. Godt. Hej hej. Hvem er det? Må jeg se, jeg begynder at skrive lige om. Hej, han var også skrevet med. Nå, men den der fest i weekenden, skal du med til den? Hvor gammel skal den være? Nå, jeg siger så. Nå, nej. Men du er jo noget super, er du ikke? Jo. Altså, vi har skrevet os. Ja. Jo, også godt. Det er god, vi er. Fuck, der stikker en lort af. Crazy. Åh, vær så god. Jo, drenge, hvor han redder med en baby for at blive kvæl. Han trækker p***en på det. Så en smil du på. Mit liv er som et tv. Hvad lavede du i weekenden? Jeg lavede det noget. Heller ikke mig. Jeg var bare Jeg tror, det er det. Mette, æggevinger. Mette, æggevinger. Det er 2 år og 20 år. Og vi har jo også fået 10 til, at jeg skal få 5 år til at finde mig. Er det meget svar?
Nej, klokken dog. Nej, nej, jeg skal ned og have min tredje bøn i dag. Jesus Christ is my nigga. Altså, of course. Ja. Jeg kan godt se, hvorfor vi sminker kaninen i os, ikke? Ja, det er det jo part. Og han har også bare en kæmpe røv. Ja, der er en fandme. Det er helt ærligt at sige. Jeg har fandme godt motor på den røv, mand. Men altså, fuck, mand. Han har en lige stor røv som en rumfør. God damn! Ja, det er ligesom to store basketball, mand. Hvad beder mig op, jeg godt kunne bolle ham? Apropos hans store røv, hvor fanden er han så henne? Det kan man undre sig over. Jeg vil gerne se den reaktion. You and I. Har du noget mad, Nicole? Ja, ja, sure. Even when the sun don't shine. Okay. Ja! Så skolelærer skulle.